været en meget hyggelig frokost, vi har haft deroppe, hva'? Ja, den er rigtig fin. Ja. Det smager også godt, den her, vi fandt på med Fanta blandet med vodka. Er der også Fanta i? Fanta? Ja. Har du troet, du kun sad og drukket vodka? Du har ikke kun drukket vodka, eller hvad? Hvad fanden? Du har sgu kun drukket vodka. Ja. Du ser sgu også noget fuld ud. Kig lige på mig, John. Du er helt væk. Ved du hvad, jeg tror, jeg ringer efter en taxa. Kom, John. Nej, jeg tror bare, jeg tager cyklen. Det er fint. Cyklen? Du skal jo ikke have cyklen. Nej, det går fint nok. John, du slår dig. Nej. John, kom så. Jeg går ikke på det her sted. John, hvad får de ved dig? John. Rolig, John. John, du kan ikke tage cyklen. Jeg ringer efter en taxa. Nej, det er fint nok. Hvad falder? Find ham i min hjælp. Ved du hvad? Jeg tager dig cyklen, så du skal ikke ramme min hjælp. Selvom du slår dig. Jeg ved, du slår dig. Der sker ikke noget. Jeg tager den for. Hold kæft, mand. Vi ses, John. Hey, John. Du kan ikke cykle. John, lykke til. Pas på, John!